Jamen, jeg går ind for, at vi skal hjælpe hinanden, og at man skal have noget næstekærlighed, og det vil jeg også gerne give videre til min søn. Så selvfølgelig sprang vi til, da vi fik at vide, at der var brug for hjælp. Jamen, af menneskelige årsager, altså, de har så lidt, vi har så meget. 3 timer en søndag, det gør jeg gerne, altså, for børnenes skyld. Man kan gøre så, det bliver bedre. Fordi at vi synes, at det er synd for dem, de børn i andre lande, at de ikke har det lige så godt som os. Det har været den bedste dag nogensinde. Fordi at vi har gået ind og samlet ind til alle børnene i hele verden. Vi fik rigtig mange penge, og så var det bare rigtig sjovt.